Jeg hedder Trine, og jeg er kommet ind i det her projekt efter at være blevet spurgt af initiativtageren til det, Helene Jørgensen, fra Indicator Dogs, om jeg vil være en del af det. Og det vil jeg rigtig gerne. Jeg mistede min mor for 15 år siden af lungekancer. Mit håb det er jo helt sikkert, at vi kan gøre en forskel, at vi kan hjælpe nogle mennesker med at få opdaget kræft på et tidligere stadie, så de hurtigere kan komme i gang med noget behandling. Han kan bruge sin næse. Han er rigtig god til at bruge sin næse. Og så er han rigtig glad for belønning, både i form af ros og i form af godbidder. Og det er jo to gode indikatorer, når man skal arbejde med en hund.